Hej, Annette. Vi har her at gøre med en recessiv sygdom. Manden han er rask og kan enten have genotypen stort A, lille a, eller stort A, stort A. Moderen, altså kvinden, må til gengæld have genotypen A, A, lille a, lille a. Og hun har derfor fenotypen syg. Sygdommen den springer en generation over. Og derfor tyder det på, at den er recessiv. Der er lige kønsfordeling, og den er derfor hverken Y-bundet eller bundet på kønskromosomerne. Vi antager, fordi at der er 50% mænd og 50% kvinder, at sygdommen er autosomal. I krydsningsskemaerne, ses at vi har valgt manden til at have to raske sygdomsgener i det her, og henholdsvis et sygt og et rask gen i det andet skema. Og det har vi gjort for at demonstrere, at er manden ikke bærersygdom, altså har en genotypen AA, som ses i det her skema, jamen så vil alle børnene ikke blive syge. Modsat i det her krydsningsskema, hvor at 50% af børnene vil blive syge. Vi tror derfor mest på det nederste krydsningsskema. Det her krydsningsskema er selvfølgelig lavet jævnfør Mendels lov, lov om nedarvning af gener, hvor vi kan se, at det må være sådan her. Ja. Det sjove er altså næste generation, fordi at vi ser jo, at i første generation, altså den første mand og den første kvinde i hver Adam, der er genotypen stort A, lille a. Næste generation, der må alle børnene have fundet sig en ægtefælle, der har samme genotype. Fordi får alle børn, der er syge, og derfor, selvom der ikke er så stor sandsynlighed for det, burde kun være en fjerdedel af børnene, der bliver syge. Er det muligt, at 50% af børnene er blevet syge? Selvom det ikke er så sandsynligt, men det må vi altså konkludere, at det er det, der er sket.